På NGG er vi også et dansk og internationalt privat gymnasium, som tilbyder et særligt studiemiljø for de unge, som ønsker en nær, tryg og individuelt fokuseret gymnasietid med mange muligheder. Det bedste råd, mine forældre gav mig, da jeg skulle vælge gymnasiet, var, at jeg skulle finde et sted, hvor jeg følte mig tryg, og det vidste jeg kunne gøre her på NGG. Da jeg startede på gymnasiet, var det bedste råd, jeg fik mine forældre helt klart. Jeg skulle vælge et gymnasie, hvor jeg blev sat fast til lærerne, og jeg ikke blev glemt i mængden. På NGG er dit barn ikke en ud af mange, og derfor har vi også ressourcerne til at kunne fokusere på hver enkelt elev. Der er stor diversitet, plads til forskellighed, ikke nogen fordomme. Du kan være, som du har lyst til at være. Vi har gjort det til vores speciale at kunne skræddersy dit barns gymnasieuddannelse, og det giver resultater. Ikke kun på trivsel, men også på fagligheden, hvor vi ligger i top. Og jeg tror, valget af NGG det faldt på, at det var et gymnasie, der er kendt for at dyrke den her med, at et godt værested er et godt lærested. Gladere børn. Altså helt oprigtigt gladere børn. De føler sig virkelig trygge ved at være heroppe, fordi der er så godt et miljø. Mange af vores elever kombinerer studierne med sport i vores sportscollege, musik i Music Academy, elevrådsarbejde og videnskabsklub. Og det er eksempler på, hvordan vi arbejder med en meningsfuld studietid, hvor vores elever oplever og bidrager til fællesskabet og til egen udvikling. Vores rolle i det her var i virkeligheden at udfordre og spørge, og sørge for, at det unge voksne menneske, vi stod overfor, som skulle træffe et ret afgørende valg, han i det mindste træffede det valg med egen tryghed i centrum og med udgangspunkt i den mest mulige information. Det var, hvad vi kunne gøre. Udover at opleve et særligt fællesskab i hverdagen, bidrager vores studierejser også til sammenholdet og nogle helt unikke minder. Om det første G skituren til Sverige, smukke Grønland i 2G, sportscollegerejser eller Europarejsen i 3G. Selvom huen er målet, skal hele din studietid være mindet.